Her har vi beslaget. Der er ikke noget på den her side. Der er et hul her. Sådan. Så har vi topstykket, bunden og de 4 brædder her med rørtede riller i. Så har vi 3 stykker rundstok. Der er 2 korte rundstokke og en lang. Og så har vi 2 selvskærende skruer. Vi starter med beslaget. Sådan. Så kan man lige justere det ind, sådan så den er lige. Så tager man den næste skrue. Det er vores beslag. Vores ophængsbeslag. Vores ophæng, ikke? Sådan. Så tager man den lange. Så der i midten. Så tager vi de her brædder, og så stabler vi dem bare. Sådan. Så de her midtersprosser. Okay. Og den går der hele vejen igennem. Så tager man den op, løfter den op, kan presse den ned igennem bunden, og sætter topstykket på. Sådan der. Den kan man så sætte på. Den sætter man så på her på beslaget. Sådan der. Og så kan den dreje.